Mario, snak ordentligt. Max rolig, Max har ham. Maja, tager hans håndled, og så klemmer ham der på knoglen. Brug mavemusklerne, brug mavemusklerne. Hist, du skulle ikke tage en ejlandstrømmer på i dag. Maja, klem håndledet. Håndledet, Maja. Kom her, Max. Max, kom. Kom her. Max, rolig. Max. Så, nu laver han. Nu får du sgu da have Nielsen, Jesper.